Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så vil jeg lave en, jeg vil ikke kalde det for favoritter, men jeg vil kalde det sådan produkter, jeg næsten lige har købt. Og så siger jeg så min mening om det og sådan noget. Jeg har en rigtig mange ting, så lad os bare se, at komme i gang. Altså jeg har sådan en her, hvor der er sådan noget renseprodukt og sådan noget i. Og så har jeg sådan bare min toilettaske. Ja, eller make-up-taske, eller hvad I vil kalde det. Jeg vil starte med den her. Jeg har sådan en læbestift fra Teknik. Og ja, det er ikke lige verdens bedste mærke, men det er den her farve. Altså, jeg vil sige, at den er okay god. Men ja, det er fordi, jeg har fået sådan en her julekalender. Og jeg åbnede dem alle sammen. Og det er også fordi, det er for Teknik, men det var en meget billig en. Og så, ja, det er fordi, jeg ikke lige havde nogen julekalender. Ja, den er fin nok. Så har jeg den her også for Teknik. Det er en eyeliner. Sådan der. Så prøver jeg at scotche den. Den laver sådan en meget fin streg. Det er ligesom flydende eyeliner. Så jeg behøver slet ikke opræs eller noget på. Så har jeg den her også på Teknik. Det er bare en børste til contouring. Ja. Og ja, den er også fin. Den er ikke dårlig, men hvis det var noget, jeg selv skulle købe, så havde jeg ikke købt den. Den der børste i hvert fald. Og så har jeg en til eyeliner, men det er den samme eyeliner, så den tager jeg ikke lige med. Så har jeg den her eyeliner. Den er brun. Jeg dumt lige min mave. Den der. Jeg vil ikke købe den her. Og jeg vil specielt ikke købe den her kalender igen. Fordi den var ikke så god. Så har jeg den her børste, men den er gammel. Men den er fin nok. Jeg viser jer bare nogle produkter, jeg har. Og det her, det er så ikke lige produkt. Men jeg har faktisk brugt den i dag. Jeg bruger den meget til bronzer. Altså den her, se den har jeg ikke købt, den er ikke for Teknik, den er for H&M, og det er den her bronzer, eller det er en bronzer, så en lidt lysere bronzer, så er der sådan en powder bronzer ting, og den ser bare sådan her ud i indpakningen. Ja, så den har jeg faktisk fået af en veninde, og det er bare sådan en, ønskebørste. Og den er meget god til at blende ud. Så har jeg en ønskepalette fra Teknik. Og den spejler den her. Den så fast. Jeg havde den der indpakning, hvor man skal have den der. Ja, den har bare sådan den der mintblå. Og sådan lidt, jeg vil kalde det en meget, meget lys lilla. Og det der, det er en mørk lilla. Og det der, en rødbrun. Men I kan selvfølgelig ikke se det så godt på kameraet, fordi bemærk lige, jeg har glemt at farve øjenbryn i morges. Det var bare et katastrofe. Og så har jeg også fået den her for Teknik. Det er en mascara. Nu kan jeg godt mærke, at jeg glemmer at sige, hvad jeg synes om det, men jeg synes, den her, den er fin. Jeg synes, den sætter sig fint nok på, på min, jeg skulle til at sige mine øjenvipper. Den sætter sig fint. Så har jeg det her 2 concealer fra H&M. Altså, den har ikke særlig god dækkeevne, synes jeg. Men den matcher godt til min hudfarve, og så dækker den altså en lille smule. Og jeg har ikke rigtig råd til at købe en ny.
Så den her fra Teknik. Det er også en øjenskygepalette. Og det er den her farve, den er sådan lidt gul-grøn. Og den her, den er hvid-sølvagtig. Og den her, den er bare sølv. Og jeg tror, jeg har sagt den der. Den er sådan lidt mørkere sølv. Og den er også fin. Så har jeg den her mascara. Og den har jeg også selv købt. Jeg ved ikke lige, hvor den er fra. Jeg kan ikke huske det. Ellers er det sådan en, jeg har hugget fra min mor. Jeg kan godt lide børsten, men jeg synes bare, at jeg har den på nu, ikke? Jeg synes, den klumper alt for meget heroppe. Der kan jeg faktisk bedre lide den fra Teknik. Fordi den, men der synes jeg bare ikke, at der er kommet særlig meget på. Okay, og jeg ved godt, det var lidt overdrevet hernede, men det er fordi, jeg kom til at prikke mig. Den her har jeg også selv købt, den var fra Kiko. Og ja, det er sådan en nude farve. Der. Det er en nude farve. Og den er fin. Det var så lang tid siden, jeg brugte den. Ja, og der er den samme igen. Den her fra Teknik. Og den er fin, ikke? Den er faktisk bare en lille bitte smule mørkere. Så har jeg den her. Det er bare en, jeg har hugget fra min mor, tror jeg. Hvor den nemlig aldrig. Det er de kalder sig selv for en shimmer pink. Men jeg synes, den er meget shimmer, men den er overhovedet ikke pink. Det er sådan en nude farve. Den er svært ved at komme af. Prøv lige at se. Den er meget klistret. Jeg ved ikke, om jeg kan se det der. Det er nærmest en lipgloss. Ja. Så har jeg den her. Eyebrow liner. By H&M. Og det er den, jeg ikke lige nu farve min eyebrow med i mouse. Ej, jeg går lige hurtigt. Faktisk, så synes jeg allerede, den var lidt brun. Jeg ved ikke, om det har set sådan ud hele tiden. Ja, den er rigtig, rigtig god. Så har jeg den her Sleek palette. Jeg synes bare, at der er alt for meget lys. Nå. Så der, den er rigtig, rigtig, rigtig flot. Og jeg har brugt den der i dag. Hvis I kan bemærke det. Så er der den her Sleek palette. Det er en, hvor der er en bronzer i, og en highlighter og en blush. Og blushen, den er gået rigtig, rigtig, rigtig meget i stykker, så jeg tør ikke lige vise jer den ordentligt. Og det highlighter den også. Ja. Så har jeg den her, min kabuki børste fra H&M. Den er rigtig, rigtig, rigtig god. Og jeg kom til at købe den lidt for stor. Wow. Se den fra mit øre. Den er større end mit øre. Ja, lige meget. Glem det. Det er den her også fra Teknik. Det er en lipgloss. Og den er rødbrun. Og den her, den er også fra Teknik. Og det er også en lipgloss. Og den er bare sådan rigtig, rigtig lyserød. Og så er der den her lipgloss fra Teknik. Den er bare rigtig, rigtig nuttet. Det er sådan rigtig lyserød, hvis man kan sige det sådan. Så er den her lipstick. Den klæder mig overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Prøv lige at lave den her.
Det er den der. Den klæder mig ikke. Så det er i hvert fald ikke en, jeg vil købe igen. Så har jeg det her lille spejl. Ui, se der jeg. Nej, det er det her spejl fra Teknik også. Den er meget god, hvis man lige skal rette noget af skolen eller sådan noget. Så har jeg den her baked eyeshadow fra Elf. Og det er farven Toasted. Ja, den er rigtig god. Og se, den her, den bruger jeg sådan til blendingsbørste. Fra min concealer. Ja, den er også fra H&M. Det er en BB børste. Så har jeg den her Labello Classic Care. Den har jeg brugt rigtig, rigtig meget. I hvert fald. Den kan jeg lige tage på nu, fordi jeg har ikke noget på i læberne. Sådan. Og så har jeg en gang til en mascara fra Teknik. Og det er bare den samme, så derfor vil jeg ikke lige vise jer den. Kom ud. Okay, jeg kan ikke lige tage låget af. Men i hvert fald det der, det er bare en hvid med shimmer i. Og det her, det er en grå uden shimmer. Og det her, det er en sort med shimmer i. Og det her, det er bare kulsort i. Så den her palette, den kan jeg godt lide. Og det er den her Kløver Vaseline. Og den er waterfree. Og ja, jeg har bare købt min Master, tror jeg faktisk. Eller hvad der er på apoteket. Det kan jeg ikke huske. Så har jeg den her lipgloss fra Kiko. Prøv lige at tage den lidt længere frem. Jeg kan godt mærke, at den her video den bliver ikke så lang. Fordi jeg har lidt travlt. Ja, det er bare den her lipgloss. Prøv at se, jeg vil lige squats den for jer. Hold op, jeg er næsten ikke med plads. Sådan der, det er den der dernede. Den er rigtig flot. Den er jeg rigtig glad for. Så har jeg den her fra Teknik. Den er flot. Så har jeg den der bronzer. Det er faktisk næsten ligesom den her. Hvis I kan se det. Hvis jeg lige kan få låget af. Her, så den ikke spejler. Sådan der. Næsten det samme. Faktisk. Ej, jeg er rigtig glad for dem. De er rigtig gode. Så har jeg den sidste ting her fra min makeup taske. Og det er bare den her fra Teknik også. Og det er en blush og en bronzer. Ja, den er fin nok, men som sagt, jeg vil ikke købe den, hvis den ikke var i kalenderen. Så har jeg fået den her fra min mor. Jeg har fået den her fra min mor. Nemlig, det er en rigtig god, hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Makeup fjerner. Sådan der. Det er bare, hvor jeg skyller mit ansigt først, og så tager jeg den her produkt på, og så skyller jeg mit ansigt igen, så det hele bare væk. Den er rigtig god. Så har jeg den her, og det er sådan en til læberne. Den reparerer sådan læberne og fugter rigtig meget læberne, så den er rigtig god at have. Og så har jeg den her hånddesinfektion. Den er også god. Men den har jeg købt ved siden af. Det var bare en, jeg lagde noget i. Så det er Face Vital Cream. Den har jeg ikke prøvet endnu. Men ja, jeg tror også, den er god. Og så har jeg sådan en shower and bath oil. Den burde også være god. Den har jeg heller ikke prøvet. Og den har jeg heller ikke prøvet. Og det er en original Clinique Cream. Den burde også være god. Men i hvert fald, jeg er rigtig glad for de her ting, og ja, det var bare jeg tror faktisk, det var i min adventsgave, jeg fik den her ting. Og den er jeg glad for. Nå ja, jeg har en sidste ting. Det er min mors, men jeg brugte den før jeg fik den der. Det er en makeup fjerner, jeg også bruger nogle gange. Den er rigtig god. Jeg vil i hvert fald anbefale at købe den her, fordi at
Altså, hvis du har en vatrundel, og så putter den her på, og du bare gør sådan her, så er det bare det hele væk. Det hele. Altså, du har ikke noget tilbage i ansigtet, hvis du bare bruger den her. Men det har du heller ikke med den anden. Så begge to, det er rigtig, rigtig gode. Ja, det var alt for den her video, og jeg håber, I kunne lide den her video. Og husk at like, kommentere og abonnere. Og så ses vi i min næste video. Hej hej!